Naturen er suveræn på Bornholm og enormt varieret. Mange steder kan du stille bilen og efter få minutter stå ved et vandfald som her i Døndalen, eller du kan komme ind til smukke søer som her ved Gråmyr. Det er alt sammen steder, som alle kan besøge med alt fra få minutters gang til en lille time fra bilen. Du skal på ingen måde være i god form eller en vandrehaj. Den mest specielle natur er efter min mening på nordsiden af Bornholm, fordi det minder mest om de svenske skærgårde med klippekyster og dybe skovsøer. Vi stiller bilen ved Hammerhavn og begiver os ud på nogle af de skønne vandrestier, der er i området. Her er meget kuperet, så husk gode sko og en rygsæk med drikkevarer. Vi går langs kysten og kommer op i højderne, hvor der er imponerende udsigter over de søer, der med et ord kaldes for krystalsøerne. Har virkelig smukt. Du kan også gå helt op til Hammeren Fyr, hvor der venter en imponerende udsigt. Du kan også stille bilen her og gå ud fra fyret. Tilbage i Hammerhavn stiger vi ombord på Oles fine lille båd. Vi skal en tur på vandet. Jeg håber, I får en god tur alle sammen. Det er noget rigtig flot sommervejr, vi har fået her i dag. Der er plads til godt 10 gæster på hver sejlads, og det gør turen til noget helt særligt. Det er 3 både, der sejler her fra 1. maj til 1. oktober. Og de både her, de har faktisk sejlet her siden en gang midt i 20'erne. Der var ikke den her, den kom først til 1938. Så det er en gammel forretning, kan man sige, der har kørt igennem generationer. Jamen, det er jo Hammershus, som det helt store trækplaster, og den våde ovn, som vi var inde i først, er jo det, at folk allermest er spændt på, når de har hørt om det, at man skal ind i en grotte, jo ikke? Og det er det vel også, når man først går, når man kommer derind lidt overvældende, ikke? At båden bare fortsætter helt ind, til det næsten sætter sig fast, jo. Så. Det kan virke, som om du skal være søstærk for at deltage, medmindre der er vindstille som i dag. Men kan alle være med? Jeg har haft alle aldre med helt fra op imod 100 ned til 0 år, så uden problemer. Og kan vide, hvad Ole egentlig synes om vejret i dag. Det er lige, som det skal være i øjet. Så kan vi godt lide Bornholm se ud. Det gør den også meget, altså. Naturoplevelser, der bliver serveret fra vandsiden, er altid noget helt særligt. Og sejlturen her langs klipperne her under Hammershus, ja, det må man sige, det serveres virkelig på bedste vis i dag. Det er begyndelsen af september måned, og vi sidder her i bare arme og mærker den her varme sol, der bare kommer ned på os. Det er altså en meget, meget behagelig måde at få naturen serveret på.